Den ældste kilde, vi har til hvem, der har skrevet Markus Evangeliet, ud over Markus Evangeliet selv, hvor der jo ikke står, hvem der skrev det, det er en senere overskrift, der er kommet på, at det skrev det Markus, går tilbage til det andet århundrede, som siger, at Markus han var tolk for disciplen Peter, den her store stjernedisciple, ham der var den første i flokken, ham der ledte flokken. Han havde altså brug for en tolk, når han skulle oversætte sit sprog fra det hebraiske aramæisk, han talte, og så til græsk. Så Markus har altså været en, som fulgtes med ham, som var god til datidens engelsk, og som derfor så kunne nedskrive og oversætte, hvad Peter sagde. Det, man havde oplevet med Jesus omkring ham, det skulle bevares. Så der var nogle øjenvidner, som satte sig for at bevare det så præcis, som de kunne. Så den her mundtlige fortælling om, hvem Jesus var, og hvad der skete med ham i Jerusalem, og om opstandelsen ikke mindst, som først bare var noget, man udråbte. Det var noget, man bare forkyndte og sagde, og stoppede folk på gaden i Jerusalem osv. Den blev så efterhånden i løbet af nogle årtier til en nedskrevet udgave. Markus evangeliet er det korteste evangelium, vi har. Det er måske også det ældste. Det er jo den anden ting, der er fascinerende ved det. Ikke? Også, han kunne gøre tingene kort. Det er ikke alle, inklusive mig selv, der er gode til det, men det kunne han altså. Han kunne gøre tingene kort. Og hvad er det, han kort og klart taler om? Jamen, det er Jesus fra Nazaret, som kom ned fra bjergene, hvor Nazaret lå, bosatte sig i Galilea, gjorde nogle ting, som gjorde folk interesserede, og som derfra gik rundt i Galilea og så mod Jerusalem, hvad han døde af. Han blev korsfæstet. Og ifølge Markus evangeliet og alle de ældste kristne vidnesbyrd, vi har, opstod igen. Var Jesus flink, som du siger, ikke? Ja, det var han. Der var åbent ved ham, han var imødekommende. Han berørte og kom i berøring med folk, som vi vil sige, de hører til det dårlige selskab. Men samtidig så var der altså en meget barsk og hård side ved ham. Nemlig i opgøret med dem, som ville sætte grænser for Guds kærlighed. De kom bare hen til ham. Der var ikke nogen, der var ikke noget tjek ved døren. Der var ikke nogen, de skulle skrive under på, at de havde taget eksamen i kristen kultur, eller hvordan man gør sådan og sådan. De kom bare og fik et møde med ham. Og så kunne de tage stilling. Hvad betyder det for mig? Mange af de ting, man møder i Markus evangeliet, som måske kan virke lidt anderledes i første øjekast, de er det egentlig ikke ved nærmere eftertanke. Vi kender mange, der er syge. Vi kender mange, der er udstødte. For eksempel bliver farisæerne, nogle af jøderne på Jesu tid, sure på Jesus, og han spiser med nogen, der bliver kaldt for tollere og for syndere. Altså det var dem, der var the outcasts, dem der var på den anden side af den gode kultur. Det kender vi jo også. Det handler om Gud, der har skabt os, og som elsker os, og som ønsker at tilgive os på grund af Jesus. Det har, altså selv et barn kan forstå det. Og selv en dansker, der lever så langt væk, kan forstå det. Samtidig med det, så er det et liv, man kommer ind i, en verden, man kommer ind i, hvor man sådan set kan fordybe sig hele sit liv og forstå nogle dybere nuancer, og måske egentlig, hvis det går godt, få en endnu dybere glæde over, hvad evangeliet indeholder. Sådan at det for eksempel også rækker til de dage, hvor man har det dårligt eller skidt, eller man oplever nogle voldsomme ting. Der har evangeliet altså vist at have sådan en dyb bastone eller en stærkhed i sig, som har kunne trøste mennesker selv på rigtig dårlige dage. Så evangeliet er på en måde nemt at forstå, og så er der bare et helt liv til fordybelse. Her er en spændende person. Det må man sige, han er, ikke? En af de vigtigste personer i hele verdenshistorien, uanset om man tror på ham eller ej, ikke? En af dem, der har haft størst betydning for flest mennesker. Ham vil jeg prøve lige at følges med nogle vers, nogle kapitler og se, hvad sker der? Og hvad betyder det så for mig? Det mener jeg, at Bibelen skal kunne holde til. Den skal ikke, i den forstand skal det ikke pakkes ind eller lukkes inde bag en lang teologisk uddannelse eller præster i specielle klædninger. Altså man skal simpelthen bam, smække den op på bordet eller få den frem på appen på telefonen, og så skal man kunne læse den og så finde ud af, hvad sker der her? Er det vigtigt for mig?